Vi er nu nået til den sidste af vores 6 myter. Demokratiet er på tilbagetog. Er det ikke rigtigt, Sven-Erik Skåning, at der hersker en ganske pessimistisk stemning på demokratiets vegne, og er det ikke også rigtigt, at der er mange tegn på demokratisk tilbagegang derude? Altså, der er ingen tvivl om, at det pessimistiske perspektiv på, hvordan det går med demokrati i øjeblikket, er meget fremherskende. Vi kan åbne næsten alverdens aviser og taler af offentlige intellektuelle, men også akademiske værker, understreger gang på gang, at der er noget helt rivravende galt i øjeblikket. Så diskursen er negativ på demokratiets vegne, og vi, det er jo også uomtvisteligt, at vi kan jo se eksempler på demokratisk tilbagegang forskellige steder i verden. Altså Venezuela, hvor præsidenten nedlægger parlamentet. Vi kan jo se fortsat undertrykkelse i lande som Kina og Rusland, og måske også nogle tilbagegangstendenser inden for EU med Polen og Ungarn som nogle eksempler. Men når det så er sagt, så vil jeg godt forholde mig lidt forholdsvis kritisk til den overordnede perspektiv med, at alt bare er ved at gå rabundus. Hvilke konkrete faresignaler er det, der typisk fremhæves? Jamen, der er jo forskellige ting at hive fat i, og noget af det har jeg allerede givet en ansats til. Altså for eksempel i Ungarn, hvor man har Orbán, som har gjort sit til at underminere domstolenes uafhængighed, prøver at underminere civilsamfundsgrupper i oppositionen, deres mulighed for at virke, prøver at sætte sig ret hårdt på offentlige medier og så videre. Nogle tendenser, som vi også har set andre steder i Venezuela og i Tyrkiet. Erdogan har koncentreret magten omkring sin person. Og Putin, som jo både på hjemmebanen prøver at knægte oppositionen, men så også på det seneste på udebanen prøver at underminere demokratiske tiltag i andre lande. Derudover har man kunnet se det, både nogle af de her tilfælde, men også langt flere tilfælde, at regeringer og præsidenter, som egentlig er valgt på nogenlunde demokratiske vis, når de først engang er blevet valgt, så har haft en tendens til at koncentrere magten omkring sig selv. Så de forskellige institutioner, der ligesom er sat i verden for at begrænse regeringen, er blevet undermineret ved simpelthen at udpege sine egne folk til embeder i statslige medier, i domstolene, og måske også stikke parlamenterne, som kunne være en kritisk instans, der gør sig gældende. Og så er der jo også mange, der råber vagt i gevær i forhold til de tendenser, der har været i en lang række vestlige lande, for populistiske partier har haft meget medvind. Det er specielt i højrepopulistiske afarter. Og det er jo noget, som virkelig har fået folk op af stolene og været meget bekymrede på demokratiets vegne på den baggrund. Og det har jo så afstedkommet en meget stor litteratur. Det er ikke kun i aviser og offentlige intellektuelle, men også akademikere, der ligesom har skrevet et væld af bøger og artikler om den her tendens. Men du mener så alligevel, at der er nogle grunde til at forholde sig skeptisk til hele den her forfaldshistorie? Ja, jeg synes på mange måder, at krisestemningen er overdreven, og det kan der være forskellige grunde til. For det første er der en tendens til at glorificere fortiden og sige, at demokratiet var bedre i gamle dage med stærke arbejderbevægelser og landbrugbevægelser og andre ting, hvor vi ikke var så globaliserede, som vi er i dag. Men meget af det syn, vi har på, eller mange har på fortiden, er lidt et glansbillede, man stiller op, og så måler nutiden i forhold til. Altså på mange områder er det faktisk mere demokratisk samfund, vi lever i dag end tidligere. Vi kan jo bare se på områder som respekt for forskellige mindretal og lighed mellem kønnene og sådan noget, hvor der er jo sket store landvindinger i de seneste årtier. En anden tendens, som er jo både er en almen menneskelig tendens, men noget, som er særlig udbredt i medierne, er, at der bliver lagt mere vægt på negative begivenheder frem for positive begivenheder. Hvis der sker et demokratisk sammenbrud et eller andet sted, og der sker en undertrykkelse af en demonstration, så fylder det meget mere end det modsatte typisk, hvis der sker nogle positive indsatser for demokrati. Altså den her negativitets bias er noget, som ligger dybt i os.
Og det vil sige, at når vi rundt om, ser ud omkring i verden, hvordan tingene foregår, jamen så er der en tendens til at lægge mere vægt på de dårlige ting, og mindre vægt på de gode ting. Og når vi så nu er det en situation, hvor vi alle sammen lægger vægt på demokrati, jamen så ser det ud til, at alle de ting, hvor det går dårligt for demokrati, bliver vægtet højere end der, hvor det går forholdsvis godt. Der bliver også lavet nogle problematiske analogier. Der har for eksempel med finanskrisen fra 2008 og frem efter, var der mange, der trak paralleller til mellemkrigstiden, hvor det jo rigtig nok gik dårligt mange steder. Altså demokratiske sammenbrud i Italien og Tyskland og masse undertrykkelse og 2. verdenskrig kom jo også til. Men det kan man også virkelig stille spørgsmålstegn ved, om vi ikke er i en anden situation i dag, og hvis der kommer en demokratisk krise, om det virkelig skulle have de samme konsekvenser, som vi så på daværende tidspunkt. Og så sidst, men ikke mindst, er der mange af de her udsagn bygger på forholdsvis problematiske data. Enten fordi man kun tæller de dårlige episoder med, eller giver dem større vægt, eller fordi mange af de datasæt, vi arbejder med, også er baseret på vurderinger fra eksperter, og eksperter også mennesker, og måske også præget af den tidsstemning, der gør sig gældende i dag. Prøv at give os et globalt øjebliksbillede på demokratiets tilstand. Hvordan ser situationen egentlig ud? Jamen det interessante, hvis man ser på verden af i dag, det er den meget store variation. Vi kan se, at nogle lande er meget demokratiske, og andre steder findes der nærmest ikke noget demokrati overhovedet. Og som repræsenteret ved de mørke felter her, er der, hvor der er meget demokrati, og der, hvor der er mere lyst, er de steder, hvor der er meget lidt demokrati. Vi har lande som Kina og Saudi-Arabien, jo skiller sig ud som meget lyse, og Venezuela i Latinamerika, mens vi har mørke pletter koncentreret omkring dele af Latinamerika, Nordamerika, Vesteuropa og Australien og New Zealand, og så mange andre lande placeret et eller andet sted midt imellem. Så der er stor variation og nogle geografiske klynger af forskellige niveauer af demokrati er ret interessante. Vi kan se et område som Mellemøsten og Nordafrika, hvor demokrati også stort set er fraværende, med Tunesien som en markant undtagelse. Og et område af verden som Centralasien, hvor der også stort set er totalt fraværende demokrati, med Mongoliet, som ligger som den her lille demokratiske ø i det store autokratiske ocean. Hvis vi så i stedet for ser på udviklingen over tid, hvordan ser billedet så ud? Jamen altså, inspireret af Huntington, som i 1991 skrev en meget kendt bog, der hedder The Third Wave, refererede han til, at demokratisering typisk forløber i bølger, og han mente så, at vi igennem moderne tid havde gennemløbet tre forskellige demokratiseringsbølger, hvor vi først lagde ud med en lang, stille og rolig bølge fra amerikanske uafhængighedskrig og den franske revolution, var der sådan nogle små fremskridt og spore, indtil der kom sådan et skulp i den rigtige retning efter 1. verdenskrig, hvor der virkelig tog fart, og mange lande gik fra at være autokratier til at være demokratier, i hvert fald i minimalistisk forstand. Det skete så hurtigt det, at der kom en negativ tendens som opfølgning på det. Begyndte måske med Mussolinis magtovertagelse i Italien i 1922, men Hitlers tilsvarende i 1933 i Tyskland, og så kom jo 2. verdenskrig, som jo heller ikke var godt for demokrati i det hele taget. Mange af de gamle demokratier blev jo okkuperet af aksemagterne. Men det ændrer sig så hurtigt igen, altså efter 2. verdenskrig, så de mange af de gamle etablerede demokratier, som har været besat, genindførte deres demokratier. Der kom mange nye demokratier på banen. Så kommer vi ind i en periode fra starten af 1960'erne, som er lidt mere en stilstandsperiode på det overordnede plan. Der sker en masse lande, der demokratiserer, men også mange lande, der bliver autokratiske og går lidt op og ned, men på det globale plan er det lidt en stilstandsperiode. Det ændrer sig så fra slutningen af 1970'erne, hvor vi har en jævn fremadskridende tendens, starter typisk i Sydeuropa og Latinamerika, en lang række lande, der demokratiserer her. Og så sker der for alvor noget fra omkring 1989 til 1991 med murens fald, afslutningen af en kolde krig og stor supermagtskonflikt mellem USA og Sovjetunionen, hvor vi også får Afrika syd for Sahara, mange lande i Asien og ikke mindst Østeuropa, som bliver demokratiske. Så ser vi en markant fremgang indtil omkring år 2000, hvor vi så igen er kommet ind i en periode, hvor det
man kan kalde det trendless fluctuation, så i individuelle lande sker der hop op og ned, men på det globale gennemsnit er det stort set konstant. Og dermed kan man også se, at måske kan man se en lille bitte dyk nedad i de aller seneste år, men det er stadig inden for den statistiske usikkerhed, så det kan man ikke sige med sikkerhed, at der faktisk er en tilbagegang. Og det er jo slet ikke i samme niveau som de fremgange, vi har oplevet, og den tilbagegang, vi så i 1930'erne. Man kan også se på det på en anden måde, hvis man i stedet for har sådan en gradueret forståelse af demokrati og kigger på det globale gennemsnit, så se på, hvor mange lande i et bestemt år demokratiserer henholdsvis eller oplever demokratiske sammenbrud. Altså, hvis vi trækker de to tal fra hinanden, jamen, så kan vi få et indtryk af, om det går mest i den ene retning eller mest i den anden retning. Vi kan igen genkende de forskellige bølger lige efter Første verdenskrig, kan vi se, at der er et stor overvægt af transitioner mod demokrati i forhold til demokratiske sammenbrud. Se det samme efter 2. verdenskrig. Og så sker der et ordentligt hop fra 1989 og fremad i en 6-7 år. Men det, som er interessant for den her konkrete problemstilling, vi diskuterer nu, det er, hvis man kigger på de allerseneste år, de sidste 10 år, der er det stort set udjævne, altså stort set lige mange lande, som går ind i gruppen af demokratier, som forlader gruppen af demokratier. Hvis vi vel og mærke har det minimalistiske syn på demokrati, og det handler om, er det virkelig i bund og grund konkurrencefyldte valg, der afgør, hvem der har regeringsmagten? Det er jo meget beroligende, det her, men er der slet ikke grund til bekymring? Jo, det er der. Altså, vi har jo allerede været inde. Altså, et hvert demokrati, som oplever tilbageskridt, giver jo grund til bekymring. Og vi kan jo også se på det globale billede, at der stadig er store dele af verden, som enten er totalt udemokratisk, eller i hvert fald har noget tilbage at ønske med hensyn til kvaliteten af det demokrati, som er blevet indført. Hvis vi prøver at disaggregere liberalt demokrati til dets grundkomponenter og ser på de seneste 10 år, så er der nogle interessante dynamikker, der gør sig gældende. Der er noget, der tyder på, at det, der har at gøre med valg i snæver forstand, altså hvorvidt man overhovedet afholder valg, hvorvidt der er flere partier, der har lov til at stille op til valgen og valgenes kvalitet i det hele taget, at der er faktisk en positiv tendens. Vi kan se, at der er flere lande, der får bedre valg, end der får dårligere valg i den her periode. Hvis jeg så retter blikket mod de mere liberale aspekter af liberal demokrati, som ytringsfrihed, forsamlingsfrihed, hvorvidt kan civilsamfundsorganisationer organisere sig og virke, og også egentlig sådan retsstatsprincipper, hvorvidt bliver de overholdt, så ser det desværre lidt anderledes ud. Altså, der er faktisk en tendens til, at der er flere lande, der går tilbage, end der oplever fremskridt. Og det vil sige, at under det her overordnede billede, så hvor det ser ud som stort set en stillstandsperiode, der har man både på det individuelle landeniveau nogle variationer, men også på de enkelte komponenter af liberal demokrati nogle interessante variationer, der gør sig gældende. Men altså, en ting er jo respekten for rettigheder. Hvis vi i stedet for kigger på almindelige borgers opbakning til og tilfredshed med demokrati i Europa, så har der vel været tale om en voldsom tilbagegang i de seneste år. Ja, det er faktisk et interessant spørgsmål, og det var der mange, der ville tro netop på den her meget stærke skepsis og pessimisme på demokratiets vegne, og igen fremhæve det her med populisternes stor opbakning i mange forskellige lande, men det tyder jo på, som vi kan se her af figuren, at der er i langt de fleste lande er en meget stor opbakning til demokrati som den i princippet bedste styreform. Altså, det er jo et spørgsmål, at det her oversigtsfigur er formuleret på baggrund af sådan et diktum, som Churchill han kom med på et tidspunkt, at demokrati er den værste styreform, med undtagelse af alle andre styreformer, som nu blev afprøvet i løbet af historierne. Og det er folk egentlig på det abstrakte plan tilsyneladende meget enige i. Vi kan se selv i et land som Rusland, som faktisk, det kan man ikke se på opgørelsen her, men et af de lande i verden, hvor der er mindst principiel opbakning til demokrati, ligger stadigvæk op på en stor majoritet af befolkningen, som mener, at demokrati er den bedste styreform. Og i lande som de skandinaviske lande, altså, der er det jo helt over 95% af befolkningen, der bakker op bag demokrati. Så på det plan ser det faktisk rigtig fornuftigt ud, og vi har ikke kunnet se nogen meget store, markante nedgange i opbakningen til demokrati på det principielle plan. Så det er opbakningen til demokrati. Hvad med tilfredsheden?
Ja, men der er det noget mere variation. Altså både over tid i de enkelte lande, men også på tværs af landene, hvilket niveau de ligger i. Så der ser vi for eksempel, der er en forholdsvis stærk sammenhæng imellem, hvor godt det går med økonomien og det hele taget i et land, og opbakning eller tilfredshed med demokrati i et bestemt land. Og vi kan jo se det for eksempel afspejle sig i tallene her, hvor vi har et land som Spanien, som var hårdt ramt af den finansielle krise fra 2008 og frem efter, som tilfredshed med demokrati oplevede et markant dyk. Men man kan så også se, at når man først var kommet om på den anden side her, at det så stiger igen. Danmark skiller sig ud fra de andre ved at ligge på et ret højt niveau igennem hele perioden, og faktisk har oplevet en stigende tendens til tilfredshed med demokrati. Men som sagt, stor variation og ikke nogen meget markante tendenser i den ene eller den anden retning. Så men man kan heller ikke på den baggrund sige, at der er et markant problem for demokratiet med, at folk bliver mere og mere utilfredse. Der findes så nogle nye globale oversigter på det her område, hvor det faktisk viser sig, at for de lande, man har nogenlunde dækning for, at der er sket et skifte, altså over en 30-årig periode, at tilfredsheden med demokratiet måske falder omkring 5 procentpoint. Men det er ikke noget, som kun er sket inden for de sidste få år, og der er som sagt utrolig stor variation, så jeg vil sige, at det giver heller ikke anledning til en dommedagsstemning, som måske er ret fremherskende i dag. Så hvor ender vi henne? Skal vi være optimister eller pessimister på demokratiets vegne? Ja, men jeg synes, i bund og grund skal vi lade det mindre være et spørgsmål om følelser, og mere være et spørgsmål om at være realister, det vil sige basere vores analyser og forventninger på ordentligt datagrundlag og sunde overvejelser snarere end at lade os komme i følelsernes vold og påstå det ene og det andet, uden egentlig at have belæg for det. Nu har vi jo talt utrolig meget om sondringer mellem regimetyper og udviklingstendenser. Men et andet emne, der også kunne være interessant, det er jo demokratiets årsager og virkninger. Det er der jo folk, der har skrevet hele bøger om, det her emne. Ja, altså desværre er det jo en super spændende emne, og vi har jo ikke tid til at komme ind på det i de her sessioner, men der er heldigvis folk, der har skrevet bøger om det, inklusive os selv. Og meget af vores diskussioner om de her seks myter er jo baseret på ting, vi behandler i den her bog. Men den anden halvdel af bogen, den angår jo netop det her med, hvad forklarer egentlig, at der er forskel på, at nogle lande er demokratiske, og andre lande ikke er demokratiske, og måske også kvaliteten af det demokrati, der bliver indført. Altså er det kun i minimalistisk demokrati, eller kommer de også op i gruppen af socialdemokrati eller i liberal demokrati for den sags skyld? Og et andet utrolig spændende spørgsmål er jo så, jamen, betyder det overhovedet noget for noget andre ting, som vi er interesseret i? Altså fordeling af ressourcer i samfundet, hvorvidt der er krig eller fred internt i landet og i forhold til andre lande, er der økonomisk udvikling i et land og så videre. Men det er altså noget, man kan finde mere information om i bogen her. Vi kunne fortsætte i timevis, som I kan høre, men vi må hellere stoppe her. Tak for denne gang. Selv tak.